Vælger at lyve over for sin befolkning om begivenheder, der faktisk har fundet sted. En regering, der vælger at lyve og ignorere de ofre for den her begivenhed, der faktisk har fundet sted. Og en regering, der vælger at forfølge de vidner, der står frem for at sikre, at retfærdigheden kan ske fyldest, har mistet enhver legitimitet som en folkevalgt regering. Problemet starter der, hvor en politiker har behov for en spindoktor. Når en politiker føler, at spindoktoren er et nødvendigt greb i den demokratiske værktøjskasse, så har man jo i virkeligheden overtrådt den linje, der handler om forholdet mellem politikere og befolkning, og befolkningens krav på total ærlighed fra sine folkevalgte repræsentanter. Spindoktoren betyder, at løgnen bliver hverdag, og at sandheden glider i baggrunden. Og når sandheden glider i baggrunden i forhold til demokratiet, så er det i sig selv et alvorligt overgreb på hele demokratitanken. Den 26. juli 1943 er uden tvivl det vigtigste skæringspunkt i nyere dansk demokratihistorie. Det er det tidspunkt, hvor den danske befolkning, nogle ganske få modige her på Vesterbro, vælger at tage afstand fra en samarbejdspolitik, hvor man fra politisk side har givet fuldstændig køb på helt basale demokratiske og menneskerettighedsprincipper. Når politikerne fører en principløs politik, når en befolkning bliver udsat for en politik, hvor demokratiske principper bliver kastet over højre skulder, så betyder det, at et samfund bryder sammen som demokrati. Den danske samarbejdspolitik medførte grufuld og grusom afvisning af flygtninge ved den danske grænse. Det medførte, at man udleverede jøder og kommunister til tortur og af og til henrettelse. De få vågne her på Vesterbro vækkede de mange sovende og skabte forudsætningen for at stille de folkevalgte politikere til et regnskab for at enten at være principfulde og regere efter de principper, som den danske demokratiske stat var lagt til grund for, eller at træde tilbage. Og politikerne valgte at træde tilbage. Kurderne har en lang lidelseshistorie bag sig og er et undertrykt og forfulgt folk. Hvis de gør modstand, så bliver det kaldt terrorisme. Nødagtigt ligesom de danske frihedskæmpere under besættelsen blev kaldt terrorister, og som Nelson Mandela også blev kaldt terrorist, indtil han fik Nobels fredspris. Men først og fremmest kommer jeg nu fra København og fra Nørrebro, men det er rigtig en gang, man tilbringer her tid i Bruxelles. Først og fremmest vil jeg gerne sige tak for invitationen. Det er en vigtig dag i dag, den er vigtig at huske, og i den nuværende politiske situation, så er det om noget vigtigt at tænke tilbage på historien. Der er så meget i historien, som ikke må blive gentaget. Og lad os bare kaste os ud i det. Når vi ser på optakten til 2. verdenskrig, så var der nogle helt klare træk. Der var dyb krise, der var høj arbejdsløshed, der var især uoverskuelig høj ungdomsarbejdsløshed, og så var der stater, som brugte rigtig mange ressourcer på oprustning. Det var helt tydeligt dengang, at den øgede desperation i befolkningen, den betød en øget opsplitning, den betød en øget opbakning til dem, som skød skylden på minoriteterne. Og det er egentlig ikke så underligt. Når man selv er desperat, så giver det god mening, at man peger rundt på, hvem man kan finde på. Og derfor så fik den yderste højrefløj også en ekstrem opbakning til at pege på især jøderne og give dem ansvaret. Det var jo forkert. Det var lige så forkert dengang, som det er i dag. Men vi er nødt til at se på bevæggrundene og ikke bare kritisere det. Og hvordan ser det så ud i dag? I dagens EU. Det er faktisk lidt uhyggeligt. Vi ser en dyb krise. Vi ser høj arbejdsløshed. Vi ser uoverskuelig høj ungdomsarbejdsløshed. Kig for eksempel på Spanien. Næsten 60% af de unge i Spanien er arbejdsløse, uden udsigt til at få et arbejde. Det er befolkningen, der betaler prisen. I et desperat forsøg på at redde euroen, så gav man blandt andet Grækenland hjælpepakker.
Problemet er lidt, at hjælpepakkerne sådan set ikke var nogen hjælp, men tværtimod. Man valgte nemlig sammen med pakkerne at indføre adskillige traktater, som betyder, at landenes økonomier de bliver holdt i et jerngreb. Det er blevet dikteret nedskæringer efter nedskæringer. Der er blevet dikteret fyringer efter fyringer. Og der er blevet dikteret udsalg af offentlig eje efter udsalg. Nogle lande de har stort set solgt alt, hvad de ejede. Energiforsyning, vandforsyning, museer, gamle momenter, alt hvad man kunne finde på. Nogle diskuterede ovenikøbet, om ikke Grækenland skulle til at sælge nogle af deres øer. Og resultatet af den her nedskæringspolitik, resultatet af udsalgspolitikken, den er klar. Det er arbejdsløshed, en ond cirkel, hvor arbejdsløse skaber flere arbejdsløse. Og endnu værre, i dag er 1 ud af 4 EU-borgere fattige. Altså 1 ud af 4 i EU lever i fattigdom. Røde Kors de uddeler mere nødhjælp i EU, end de gør noget andet sted i verden. Befolkningen er altså kommet i voldsomt i klemme. Og ved I hvad? EU's ledere så brugte deres topmøde på i december på at diskutere arbejdsløshed? Nej. De diskuterede militær oprustning. De kunne nemlig godt tænke sig at få investeret lidt mere i noget militær isenkram. For eksempel så kunne de godt tænke sig nogle flere droner, og dem skal Grækenland da også være med til at betale for. Men det er da forrygt. Alt imens deres befolkning kæmper for at brødføde deres familie, så pumper EU-toppen penge ind i et militær isenkram. Og samtidig så vil de sætte skub i processen for at skabe en EU-hær. Altså en EU-hær, der skal forsvare EU's egne interesser over alt i verden. Og så er der nogen, der tillader sig at påstå, at EU er fredens projekt. Det er da tåbeligt. Det er altså ikke svært at se lighedstegnene med krisen i 30'erne. Selvom der heldigvis også er store forskelle. Vi har erfaringerne at trække på. Vi har et samfund, hvor vi stadig har mulighed for at protestere over udviklingen. Vores opgave, vores afgørende opgave, det er at pege det rigtige sted. Vi skal ikke pege på minoriteterne og sige, det er deres skyld. Vi skal pege på EU som system og forklare befolkningen, hvordan det er EU, der fastholder dem i fattigdom, og hvordan det er EU, der skaber arbejdsløshed. Dengang, for mange år siden, da krigen var overstået, der gav verdenslederne et løfte om, at de mange, som kæmpede, de ville ikke blive glemt. Vi ville huske deres ofre. Jeg blev bedt om at komme og snakke om EU, men på denne 4. maj, så vil jeg lige have lov til at nævne noget privat også. Min oldefar, han var frihedskæmper i Danmark under krigen. Han og min oldemor blev anholdt, og han blev udsat for ting fra staten, som intet menneske nogensinde skulle opleve. Han kæmpede for en bedre verden. Han kæmpede for at forsvare sine medmennesker, og han troede på, at vi som mennesker ikke bare skal se til, men derimod kæmpe imod ondskaben, hver gang vi ser den. Når jeg engang imellem synes, det kan være svært at kæmpe for at forandre verden, når det engang imellem kræver ofre at kæmpe for det, så tænker jeg på ham. Mine ofre er ingenting sammenlignet med hans kone og deres datter, min farmor. En frihedskamp af den slags, som han udkæmpede, giver efterdønninger for familien i mange generationer, men er også med til at forandre verden. Jeg er stolt af at være deres oldebarn. Og derfor vil jeg gerne slutte den her tale af med at sige, vi skal huske deres kampe, vi skal værne om deres minder, og vi skal fortsætte kampen for en bedre verden, hvor alle mennesker er værd, og hvor freden hersker. Tak. Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig.
Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Tyskerne kom altså til fornuft. Yeah.